I fremtiden, der skal vi spise noget mere græs. Græs gror året rundt, i stedet for korn, som kun gror en del over, især de brune marker om efteråret. Og vi bliver så mange mennesker i fremtiden, at vi er nødt til at gøre det mere effektivt på det landbrugsareal, vi har. Vi kan trække protein ud af græs, sådan at vi erstatter det soja, vi i dag importerer. Og resten af græsset, det kan bruges af køer. På den måde kan vi producere meget mere mad på det samme areal, uden at skulle rydde noget regnskov. Jeg ser frem til, at vi skal diskutere det her og andre eksempler på cirkulær bioøkonomi på Folkemødet på Bornholm.